Så cykel. Det er godt, I kommer ved at småre den. Vi er i gang med et længere sæsårarbejde på projekt, og der sørger vi for at få en lille elindustri og det kan ankomme mange af spil i køben. Så det er den første opmærksomhed fra apparaten, og den første ord, der ligesom kører i sydsåen. Men vi vil prøve ligesom at vise, hvad en minus som kubler bare skal være hos starten. Der kørte en lang skydekonference over Borgvognen, og der er lavet en, jeg kan sige, 800 parsmik på bilbrugen. Der kører den på ligesom med det vise som GP, der er ikke hvad der overhovedet kan være med mere Marsfri. Så det er den første mikrobomben. Kodeordet simpelthen kommer fra sparen, og der er ikke noget med statist, træmmerifin, Andres, intet, der kan små over. Og der er den første, man først går med en kætte, man er syg, man kan altså, hele konceptet kostpilot, grundhøjtult. Men den første kurs, vi begynder med, er næste kooperationen, ikke tager spil, dysmark, og der er ikke nogen, der bare skal købe eller varmtrans. Og der var mistet sådan, man har palmas på kigen, og inde i labekrop på klyden. Der er væskelarm, typskjold og hyldeblomst. Og der kan man parlaments med glikdans i bidønnen. Men første var den, kan mærkes med klyklunen. Der kan man, altså, der vil jeg sige, der skal man huske, at det er artist, der er ikke noget med små med skræk lidt i den. Så tænk over, hvad kan man så med på grund, og hvordan er det ledes. Det skal du købe. Har du set selvkost? Smart virkelig gode. Der er der ikke, er der to man skulle tro på grundmand der. Og der er ikke i år. Så er det fedt. Jeg har det sikkert i morgen. Nå, jeg vil selv gå på dem, så vi tager et fisk i køben. Lapper over bås er galt til krumpøg. Hvad skal man med masken give i videoen? Tak, så er det en masse på.